Io non l'ho visto, signorina. Hej igen. Det er Tyge, jeres højskoleforstander. Jeg står her nu i Amsterdam, ved siden af en masse blomsterbutik. Det er Amsterdam, og Holland er rigtig kendt for, med tulipaner og så videre. Kødædende planter. Over på den anden side, der er der lidt specielle ting, jeg vil snakke lidt om. Der har de sådan en lille butik, kan du se i baggrunden. En Magic Mushroom butik, hvor de sælger Magic Mushroom og cannabis. Og alt sådan noget, som er ulovligt i Danmark. Og det er ikke ulovligt hernede. Og har ikke været i rigtig, rigtig mange år. Og hvis vi sammenligner lidt med Danmark, og så sådan noget som, da vi frigav pornoen en gang sidst i 60'erne i Danmark, og så tænkte på den en form for brand, eller hvad hedder tilløbsstykke, det blev i Danmark, og også hernede faktisk. Så er det jo interessant, at lige analysere den der med, at de hernede har jo en lidt mere friere form for til friere forhold, i hvert fald til det der lidt lettere rusmidler, som hash og cannabis og magic mushrooms og sådan nogle sjove ting. Og man kan få det dernede i som kage og slik og på alle mulige måder. Så mens jeg lige vandrer henad, så kan jeg fortælle, så er jeg egentlig bare tæt fokus på, at det der med at være lidt åben for tingene, at det skaber jo også en form for skal jeg passe på, hvad jeg siger, selvfølgelig. Tilløb eller åbenhed. Jeg tror ikke, det at hollænderne, de har en ret, kan man sige, liberal tilgang til sådan nogle ting, at det har sænket deres handelsevne overhovedet. Tværtimod er måske det, de er rigtig kendt for. De har en indre, utrolig stærk moral. Det holder der rigtig kendt for. Kristen moral, faktisk. Så derfor kan de sikkert sagtens håndtere, at der er sådan noget. Jeg ser også skilte her i Holland, hvor man kan gå ind og blaffe. Stadigvæk i dag. Da jeg var ung i sin tid, der var det jo rigtig nemt at blaffe i Holland. Ja. Der var nærmest sådan blaffe parkeringspladser, hvor man går ind og tager en blaffe op. Dem har jeg dog ikke set mere. Men det er måske fordi, at unge mennesker der er mere bange for sådan ting. Det tror jeg faktisk. Og det var det ikke i min ungdom, kan man sige. Et par år siden. Men det var et lille view her fra Holland, og lidt om friheden til os, i hvert fald i forhold til sådan ting. Det er lidt sjovt i forhold til Danmark, hvor vi ikke må sådan noget. Så er det sjovt lige at nævne det her. Måske kan I tænke videre og sige, hvad betyder sådan en form for liberal åben tilgang til sådan nogle ting for et lands brand, for et lands handelsevne, for et lands evne til at tiltrække andre og skabe trafik i landet. Det er jo det, der går ud på. Det kan komme til trafik. Nogen, der gider at komme til og komme og besøge. Så hvad kan vi finde på af spændende ting at være åben med? Ja, det overlader jeg til jer. Hej hej fra Holland.